Hej. Jeg vil gerne præsentere jer for et digitalt værktøj, som havnen har fået udviklet. Det digitale værktøj består i en interaktiv brochure. En brochure, som viser, hvad havnen og hvad virksomhederne på havnen kan. Det er en brochure, som havnen ville anvende i vores markedsføring, når vi for eksempel er på messer, eller vi kan linke til den fra vores hjemmeside. Og det er også en brochure, som I som virksomhed kan anvende i jeres markedsføring, og når I deltager ved markedsføringsarrangementer. Den digitale brochure fungerer som en hver anden brochure med en forside, et række opslagssider og en bagside. Det første opslag viser et oversigtsbillede over havnen og nogle af de centrale fakta omkring havnen. Derefter kommer der 9 opslagssider med indhold, og hver opslagsside er tematiseret. For eksempel her er det temaet offshore vind, og den kan vi prøve at kigge lidt nærmere på. Den nederste tredjedel af siden består af et felt med fotografier og video, som fortæller noget om det tema for siden vi er på. Vi kan for eksempel her trykke på videolinket og se hvad det viser. Den øverste del af siden består af et faktafelt og så en principskitse over det aktuelle tema. Her som sagt kigger vi på offshore vind. I vil se, der er en række informationspunkter. Aktiverer man et informationspunkt, kommer der en liste op med serviceydelser og en henvisning til de virksomheder, som kan levere den enkelte serviceydelse. På nogle af siderne vil der være en yderligere information under selve hovedtemaet. Her for eksempel for oven kan vi se et workflow, forklarer processen og viser, hvilke virksomheder der indgår i hvilke processer på det enkelte tema. Sådan er der altså 9 opslag med forskellige temaer igennem brochuren. Bagerst i brochuren er der et kort, som viser Esbjergs placering i et internationalt sammenhæng. Den viser vores forbindelser på bil, skib, fly og tog. Der gemmer sig på siden også her en funktionalitet, som I kan aktivere, som viser Esbjergs placering i forhold til de europæiske transportkorridorer. Og endelig er der bagsiden. Her finder I en række links til de mest centrale informationer om Esbjerg Havn. I er nu blevet præsenteret for værktøjet, og jeg håber, I tager vel imod det. Processen fremadrettet er nu dynamisk. Hvis I har gode idéer, forslag til nye sider, ting I gerne vil se på og vi tager med, så skal I sende dem til os, og det skal I gøre til Lærke Skov og Kurt Mathisen. Deres kontaktoplysninger kommer herefter. God arbejdsløst.